igen. Min telefon gik lige død for strøm. Så det bliver et afsnit 1 og 2. Helt 2. Wow. Ved du hvad? Må det gerne høre din stemme? Jo, altså. Hej. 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 Hey. No! Nej. Please state the nature of your emergency. Please. Jesus, who's shooting? Someone's shooting. Drik dem alle. This is Squad. We got a green light on CTOS search. Scanning the suspect now. Jorden, jeg ved lige, hvad vi skal. Lave et juleafsnit. Lave et juleafsnit. Hver dag i jul. Sådan fik du en god idé. Men du skal altså tale ret højt, grund af sin stemme er ikke særlig høj på min computer. Nej, jeg er på min telefon, det er computer. Epic fail. Hey, rampe. Og du er selv på, at han mister livet. Jeg skal nok snart have downloadet et nyt program. Der er sådan, jeg kan finde lidt bedre, tror du ikke? Jo. Jeg skal nok også have lavet en hel masse på mit fjernsyn, så en hel masse kameraer. Og også et, der står lidt under kameraet. Det er ikke dit fjernsyn. Dit fjern. Det er min. Jeg kørte lige en motorcykel over. Det er min motorcykel. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg har fået en gul motorcykel. Jeg er så glad i dag. Har du får du lavet en ny kanal? Ja. Hvad skal den hedde, så de også kan gå ind og kigge på din kanal, så der er flere, der vil se den på din kanal? JDC måske. JDC. Måske sagde han. Ellers laver jeg en anden video med alle dem, som jeg kender deres kanaler, så de kan få flere som subscribers og sådan noget. Så skal du altså sige inden for din kanal. Altså min kanal. Min kanal skal nok hedde ODC The Gamer. ODC The Gamer. Og står for Oliver Djurk Christiansen. Nej, jeg hedder Oliver Christian Brun. Oliver. OCB. Nå, ODC. Mit står for Jonathan Djurk Christiansen. Og mit står for Oliver Christian Brun. Haha, du gik i min fælde. Au! Tredje gik så også i din fælde. Du gik også i tredjes fælde. Jeg laver en hel masse af de der stunts, ikke? Au. Det der burde den bil komme i fængsel for, ikke? Ja, nu har du ligesom også dræbt en masse, altså det burde du jo også komme i fængsel for. Ja, men at køre en mand ned på en motorcykel. Det er jo det samme. Ja. Yay! Au! Det er fedt. Down. Sig ikke, der er gået ild i min motorcykel. Godt. Virker den stadigvæk? Jeg laver måske... Jeg kommer nok til at lave en hel masse fjollegaming og sådan noget. Det er ikke ODC. Det er OB. Nej, det er OCB. Hvad sagde du lige? X. Du skal trykke X.
Nå. Jeg troede lige, du sagde. Vi slutter videoen til om 5 minutter. Du holder øje med, om skærmen bliver brun. Det kalder jeg. Fuld af lort, eller hvad? Ja. Det kalder jeg hjertebevaret for. Hop. Flyhop. Au! Så virker min motorcykel vist ikke mere. Nu dør jeg. Jeg døde! Nu kan I se, at det skal man ikke gøre. Her, Jonathan, hvis du kommer herover og sidder. Så holder jeg øje med, om skærmen bliver brun. Fuld af lort. Fuld af lort. Det er fuld af lort. Vi slutter videoen cirka om 3,5 minutter. Jeg går lige på toilettet. Okay, det var måske lidt pinligt at nævne i en video, eller hvad? Vi spiller lige for Oliver, mens han er på lokum. Ad. Det gør lidt ad. Så er jeg tilbage igen. Nu var han på lokum. Ja. Hvorfor sniper du uskyldige folk? Jeg skulle lige til at sige uhyggelige folk. Fordi jeg kan... Your emergency, please. Uh. Something's happening. We're gonna need the police. Jeg glæder mig til i aften. Der skal vi have risengrød. Ja. Mig og Jonathan er rigtig gode venner. Vi er mere end meget gode venner. Vi er faktisk også brødre. Ja. Yay! Jeg tror gerne, jeg vil også gerne have en kanal mere. Og den skal have de bedste brødre nogensinde. Og det skal være vores bedste kanal, ikke? Nej, jeg mener, det skal være vores anden kanal, som vi begge to har. Ikke? Ja, ja. Jonathan, kan vi egentlig lave en video med, hvordan at de kan se, hvordan du ser ud? Nu har jeg jo lavet en video med, hvordan mig og min lillebror ser ud. Jeg ved ikke. Jeg kan nok få filmet meget i dag, ikke? Ja. Men altså... Jeg skal jo også snart starte den der kanal op igen. Ja, han har glemt, hvad sin gamle kanal hedder. Jeg har ikke glemt, hvad den hedder, men jeg har glemt, hvad koden er. Eller jeg ved faktisk ikke helt, hvad kanalen hedder længere. Du sniper bare sådan en hel masse. 911, what's your emergency? Are you still there? Hello? 911, please state your emergency.
Nej, nu er der 2. Kan jeg overhovedet blive mere svært? Kan du huske, hvad for en dag det er i Region? Det er søndag. Jo. Så jeg hader mandag. Nej, det er bare en langsom bil, jeg har taget. Altså. Jeg tror, vi filmer i lidt mere end 10 minutter.